Nederlag på stribe. Her går han altså i ryggen på Simon Markinok, Anders Møller Christensen. Markovica afslutter, og det er slet heller ikke så dårligt. Det falder ud til hans fordel. Ja, han er anvendelig flere steder, også bag angriberen, fordi han er en agerig spiller, ja, en løbe. Markovica. Dennis Rommedal. Det var godt nok ikke mange. Nej. Her er det Markovica med afslutningen, og den volder ham store problemer derinde. Skal der arbejder på en udskiftning her, hvor Markovica er tæt på at komme rundt. Han kommer også rundt og får også afsluttet, men det er finende skævt, det der. Han har altså været døjet med meget med skader i sin tid, også i Sønderjyske. Hjørnespark, Markovica. AGF fra Nordsjælland. Her på kanal 9. John Poulsen. Markovica, der arbejder ganske godt. Rommedal. Markovica får den der pille ned. Dennis Rommedal. Og så skal han holde farten. Og søger lidt over det lange hjørne. Rommedal viser noget vilje der. Rommedal, og så skal der afsluttes. Chris Stadsgaard. Markovica får den godt snittet der. Grundeli har Rommedal klar ud. Kom her. Viser han lige styrke, du afviser han lige. Han er jo fysisk god, det ved vi. Det så i hvert fald sådan ud. Ja. En god periode, de har lige nu, Brøndby. Semo. Markovica. Ja, god bevægelse også. Skåret til Lars Jacobsen, og så Markovica klogt, han lige søger ud der i det område, hvor der ikke rigtig er nogen. Og den der aflevering fejler heller ikke noget til Mike Jensen. Overfor Sigurdsson. Den er hurtigere. Grundeli, altså, når de pludselig siger, nu skal det så være. Rommedal, hvor han vil have den fra Mike Jensen. Markovica. Plads til Randrup derude. Markovica til Semu. Får den ikke lige ordentligt med sig her. Claudemir. Middelfaldsbolde, sådan nogen her. Ja, og der kan komme noget ud af den her. Markovica. Markinok ligger klar derinde. Og Markinok slår ud med armene, mener selvfølgelig, at han skal have den der. Igen lidt løse muligheder måske til Brøndby. Markovica. Igen ham, der fanger den op. Ja. Christiansen. Lidt for tæt på Kim Christensen. Christiansen godt drevet hjem der. Markovica er rimelig alene, men finder alligevel. Stryger af det. Jeg så op. Godt Markovica. Også det der. Markovica igen. Det er slet fri her. Det er godt spillet her. Ja, det er godt linket op også med Grundeli. Mike Jensen. Tager godt med her. Markovica. Slet ikke boldbesiddelse. Flot lavet Markovica. Rigtig for den der. Semo får den lagt til rette. Igen ham, der kommer i vejen, og her Markovica igen. Christiansen, hans skud bliver pareret. Markovica stikker af her. Stor mulighed igen, men forbi. Så har de haft to store muligheder indenfor. Ja, vi må også være lige at sige, at det er en første halvleg af svingende kvalitet. Ja, absolut. Men det er bare, du kommer her som oprykker og har fået en dårlig start
på turneringen. Egentlig få fra Jes Torup fra Esbjerg, men lad os lige se, hvad der sker her. Akpovita, og så kan vi hurtigt få en melding fra Jes Torup også. Jes Torup... Ja, momentvis teknik. kan man have det? Lad os se her. Så der er i hvert fald Randrup. Nu forstår det den ind. Lucena får da ikke rigtig tryk til at gå op i den luftduel der. Akpovita. Ja. Afslutning fra den hurtige Nigeria. Vi må i hvert fald sige, at hvis han havde spillet vores gode ven Joshua John, så skal vi lige se. Det er Akpovita her, som kommer afsted, men ikke får noget. Netop det at sparke bolden fremad. Akpovita får lagt det ind til, så kan ikke kontrollere den. Så går måske nok så god gestus. Akpovita. Kan han tilføre Brøndby noget her til sidst? Og en ordentlig dribletur her. Og så er der altså gode muligheder inden sådan. Han kan få fat i bolden, og der Stryger. Vi ved, at han har et udmærket skud. Og skulle han lige prøve at få dokumenteret. Indlæg Tøsen, og det er Mike Jensen. Her kan der alligevel opstå noget. Akpovita når lige at notere sig for en afslutning, og når så højre side antipas. Augustinussen ligger der som ind også. Ja, det er god aflevering. Ja, det var en meget flot aflevering. Akpovita. Ja, det skal ikke rigtig holde fast i den der. Mathias Gertz. Akpovita. Og det løslet igen. Så tager de altså to rigtig rutinerede spillere ud. Jan Christiansen og Mikkel Thyssen, der afgjort ikke har været dårlige i dag. Og i stedet for så sætter de to unge afrikanere ind. Ja, afslutning. Dobbelt udskiftning trækker det op til hos OB lige om lidt. Her skal vi lige følge den der. Det kan da godt blive til noget måske. Akpovita, der Og det her, det er jo sådan lidt déjà vu for mig, Frederiksen. Forstået på den måde, da jeg blev fyret i AGF, der havde vi også lige tabt. Og i hele taget så forsøger de at være meget aggressive, Silkeborg-spillerne. Assistenter, der skærper der også ude på sidelinjen og styrer presset. Det er også en ny mulighed der, så ser om han selv kan finde ud af, hvad retning han vil. Akpovita. Ja, det er faktisk meget godt lavet. Dengang det, man har Pedersen inden foran målet. Ja, på som også, som vi så i starten af kampen her, eller for kort tid siden, også kan udfordre. Ja, det er Mike Jensen, der forsøger sig, det er stærkt. Han også forlænger over for den sluppet. Akpovita nu på højre kant. Jens Larsen, det er udmærket spillet. Jens Larsen kommer ind bagved Christoffer Poulsen. Nogle afleveringer, så er han alligevel i stand til at ryste af sig, og så lægge en perfekt aflevering her. Akpovita på spil.
Brøndby-trøjen. Ja. Sin tredje i år. Og nu skal Brøndby have en, der kan løbe mod hjørneflagene. For Nikolaj Høgh. Markovica, han skal holde farten selvfølgelig. Markovica. Ja. Det er ikke stilkarakter, han får for det der, men forsvar for en forsvar. Jeg er sikker på, at Dumic kommer ind i angrebet. Dumic bliver sat op for at kunne fylde i boksen her. Her er Markovica, der sparker bolden i siden. Det er altså ikke, fordi han er verdensmester i at lave pirouetter. Specielt ikke, hvis bolden skal med hele vejen rundt. Ej, det er jo ikke de små korsvinder, der er spidskompetence. Hjemme imod AGF. Og vel at mærke uden tilskuere. Her er det meget godt lavet af Markovica, der vipper den tilbage. Skudmulighed måske. Ja, den kommer der flot. Igen går han ind og tager godt imod den, Marquinhos, og så er det Akpoveta, som får lagt den ud til Quincy Antipas. Og når vi er færdige her om godt og vel 10 minutter, så gælder det jo Zaragoza mod Barcelona, som vi sender direkte her på kanalen. Udmærket acceleration ind mod Marquinhos der, men den dykker holde sig over stregen. Horsens, de har minus 14, og så Silkeborg, de har minus 25. Okay. Der med sikkerhed har sat deres stempel på, at de bare skal spille. Dertil har præstationen været. Så det er bedre. Han bruger sin energi her, Ogar Akpoveta. Ja. Det skal jo heller ikke misforstås, når vi gerne vil se presspil, så det er jo ikke den slags frispark, det vi gerne vil se. Så har vi mulighed. Akpoveta, Kondeli sprinter afsted i venstre side her. Mika Kondeli. God Brøndby-energi i presspillet her. Smart af Jan Christiansen. Akpoveta vil gerne ind og sparke. Smalt sag for hvordan det. Akpoveta. Holst. Lidt alene i situationen her. Fortsat Akpoveta. Ja, det er godt spillet. Frederik Holst. Ormand Jakob. Men Jakob har så lagt sig ned som højre bak. Akpoveta. Ja. Nedfald til Mathias Gert. Antipas skal svare tilbage. Brøndby, hvis de skal bringe bare en lille smule liv ind i det. Indlæg her. Kommer fornuftigt. Afslutning fra Åberg. På toppen skulle støtte fra. Lad os se situationen her. Akpoveta. Forsøger at trække tiden, hvis ikke de kan score det slukkede mål. Akpoveta. Frispark til Brøndby. Ja, det er Akpoveta arbejder godt her. Nigerianeren. I flere ombæringer. Akpoveta igen. Det er godt drejet ind der. Reducering, så har de scoret inden for det sidste kvarter i 2000. Ja, men de vil være velforberedt på FCK. De havde en skidt kamp i går, men de vil være klar på tirsdag. Der præger spiller og træner. Det tror jeg. Offside. Akpoveta. Lidt alene i situationen her. Fortsat Akpoveta. Akpoveta får Mike Jensen med. Jan Christiansen også med i højre side. Mike Jensen